Det var startsignalet til Anne Krog Christensen. Nanette Larsen er kommet på banen, og Sabine Blænder bedes holde sig klar i slusen. Forrige rytter red med 4 fejl i tiden 71,9. Det var startsignalet til Nanette Larsen. Forrige rytter Anne Krog Christensen red med 0 fejl i tiden 68,2 og modtager en rosette hernede ved udgangen.